Fedt. Hvad så? Ikke noget. Er du sikker? Ja. Det var flot. Det kunne godt ud. Ja, men jeg håber, jeg fik det. Jeg skal lige have rettet en bremspedal ud. Jeg turde ikke lægge den langt nok ned. Kan du sparke den? Er du klar? Ja. Ja. Så vi tager Prøv en tur til. Sådan. Ja. Ja, lidt til. Sådan der. Ja. Yep. Heroppe, hvor du styr på det. Bare lige ned. Det er lidt godt, der var en lykker nok. Er du selv? Hvad? Du er okay? Ja. Super. Men godt så du ud. Det er jeg glad for. Du får noget bare sporet for fuld goddag. Jeg ved ikke, hvad det var for. Der var fin rende her til at lægge den ned hele vejen i svingen der. Det sker nogle gange det der. Så sker man så blind.